Så han lavede billeder, da alle de andre de kyssede han. Du kan ikke forstå det, hvis du ikke vil. Ja, han glemte den elektriske stjerne. Det er jo bare symboler, Tonje. Hvad er det så, han har gjort for dig? Han faldt på knæ. Han faldt på knæ for mig. Svansmand. Ja, det kan du mene, men jeg er ikke færdig. Den nat, der lå vi Simone undfanget. Simone, vores datter. Prøv at forestille dig, Tonje. 2 år og allerede et dokument. 3. Hun er 3 år. Okay, fint. Så om 3 år. Men det er egentlig på at sige, at når jeg senere i dag henter hende ud hos mine svigerforældre. Hun er sine forældre. Du sagde, at du afleverede hende hos dine forældre. Det var i går. Hvor så nu? Ja, hos dine forældre, ved. Hvad kan I finde ud af det? Nå, hun er jeres pige. Senere! Det er egentlig prøvet at sige, at hun altid står som et dokument. Det vil sige bevis på min og Siljes kærlighed. Vi har også et barn. Hold nu kæft, Tonja. Men vi har også et barn. Vi har også et barn. Læg dig, Tonja, og vær stille. Vi har også et barn. Ja, jeg skal lige have styr på det her. Vi har også Er du far til et lille drengbarn? Eller er det Django, der er far til et lille drengbarn? Nu må du hjælpe mig. Jeg er forvirret. Der er ingen babyer. Der er ikke plads til babyer. Hende der kender ikke reglerne, så må I lære hende dem. Og sådan er det bare. Du kan godt rejse dig nu. Sådan går det, når man nosser i det, Tonja. Det ved du godt. Det var ikke mig, der nossede i det. Det var dig, Tonja. Og så giver jeg slag, men det er fedt nok nu, så du rejser dig bare. Kan du ikke bare rejse dig, så taler vi ikke mere om det? Vi to lavede en aftale, det kan du godt huske, ikke? Vi to glemmer bare lillebror, som nossede i det, Tonja. Og så får man dumflade af knusen, men det er fedt nok nu, så du rejser dig bare. Jeg fortsætter ikke med min dommer. Jamen, de gør jo hele arbejdet selv. Du er Simone undfanget. Hold nu op! Ikke snærfest nu. Du er Simone undfanget. Det var ikke sådan, det var. Du må simpelthen spare mig for dine irritationsmomenter lige nu. Det var ikke sådan, det var. Jeg tror, det var sjovt, sådan den sagt. Du forstår sig hjælp på den her måde, Sille. Ikke snærfest. Vel, skat? Du får mad i morgen. Du deler med Django. Og så leger vi en film. Og så ryger vi en bong. Du rester. Og så vælger du filmen. Der er Django vælger, så kan du ikke bare rejse dig nu? Der, mand. Flot, Knudsen. Morter. Godt valgt, Tonje. Ej, den gider jeg ikke se igen. Men du sagde, at jeg kunne vælge. Nej, Hvorfor ikke? fordi det skal også være noget, Django gider at se. Det er det keder mig. Nu skal jeg fortælle en historie. Da jeg var en lille dreng, der gravede jeg regnvågen op på jorden. Og så stak en knapnål i. Men efter 10, 15 eller 20 knapnålstik, da den så stadig lå og rallede, så tænkte jeg, det var for meget. Jeg begyndte at kede mig, og ups, så trådte jeg på den. Django spørger om lov med den der dværgbud. Han gør det bare. Han er en stor motherfucker. En boksermand. Op med den bumshjælp. Men han kan så ikke trække sig ud, når han er færdig. Så begynder den at skrige. Den lyder for vildt, når en hund den skriger. Så en gang imellem, så prøver han så at trække sig ud, men hvis det er for tidligt, så skriger den pude der. Så trækker han hårdere, og den skriger over. Jeg skal ikke finde mig i det her. Tobias Dahl, og min historie om en hund. Hunden er menneskets bedste ven, og dumme lyder så. Django. Det lyder som om den bare følger dine instinkter. Naturen har udstyret den med. Ja, så kommer den tilbage til der tørrepude. Den kommer sgu tilbage for at få mere. Det er ikke for at få mere. Jeg tror bare, de er sammen nu, fordi de skal have Djangos unge. Den vil have mere. Den vil have mere, Tonja. Pudehunden er den små lige satan, når der ikke får nok. Ja, og Django kommer jo ikke tilbage til den, vel? Nej, vel, Tonja. Vel, Tonja. Måske er de forældre. Nej, nu Hold er nu det her! Afsat til dig, det ligner, når han pude i solen! Og ved, I går så fint afsted! Sæt dig! Hvad er klokken? Er der nogen, der ved, hvad klokken er? Viserne står stille, til dommeren kommer. Ja, det er flot, Tonja. Og dommeren er Gud? Ja. Eller er det måske bare talemåde, ligesom øl er Gud og Knudsen er Gud? Og tjek på Bibelen. Tonja, du må bare sammen med at bruge sådan nogle ord. Der er andre, der tager Gud med alvorligt. Ja, Tonja har styr på Gud, men hun kender ikke reglerne, så lad være med at tage til, for at dommeren kommer. Du mener, til Gud kommer? Tonja, jeg napper om en skrave. Du har noget vågen. Og dig, du taler ikke til, når du har forstået. Selvfølgelig, Knudsen. Godt. Sille, du burde også lige til at sove. Du ser træt ud. Du kan også sove, så er der jeg vågen. Stol du på mig? Sammen der. Tonja. Lad være med det der. Tonja. Hvad fanden laver du? Lad så være, Knudsen! Knudsen sover, så Gud er fraværende lige nu. Her er dig og mig. Knudsen sover bare. Ja, men derfor er du stadig alene. Vi bliver født alene, og gennem hele vores liv bliver vi
langsomt mere og mere ensomme. Og Knudsen, ham kan du ikke regne med. Heller ikke, når han er vågen. Knudsen er fed nok, du skal ikke tale om ham, når han sover. Nej, Knudsen er ikke fed nok. Han slår dig, og det er ikke fedt nok at slå. Sådan man skal tale sammen. Han slår kun, når jeg har været åndssvagt. Nej! Han slår for at få ret. Og lige præcis der, han gør jeg ensom. Og lige præcis der, han gør sig til en taber. Og så længe du følger ham, vil du også være en taber. Der er Silje, jeg skulle da ikke lide hinanden, selvom vi taler. I får ikke chance for at komme op i lortet. Det er derfor, jeg er her. Og det er derfor, blodet styrter på dit hoved ved tanken om at sige, at jeg går før tid. Godt nok vil I få tilkendt sejren på papiret med mit eftermæle. Og vores eftermæle vil altid være vinderens. Og I vil stadig blive betragtet som det, I altid er blevet betragtet som. De evige tabere. Der er Silje, jeg skulle da ikke lide hinanden, selvom vi taler. Det forstår jeg ikke. Hvad får dig til at sige det? Knudsen og mig er sammen, når han giver mig tæsk. Og bagefter så er vi mere sammen. Så rester jeg og Knudsen henter en film, og så er vi sammen. Silje og jeg har jo fandme meget af hinanden. Og nej, vi rører ikke has. Og nej, vi ser ikke videofilm sammen. Vi har til gengæld stor åndelig forståelse. Tonja, du skal ikke stave på det her, hvis du ikke har lyst. Du og Knudsen. Har I barn sammen? Jeg kender ikke reglerne. Du behøver ikke kende reglerne for at svare på et spørgsmål. Knudsen? Knudsen sover, men jeg lytter. Jeg var engang på sådan en feriekoloni ude på landet. Jeg gik ud på heste, og der lugtede sådan noget kolort, og solen skinnede fra vi stod op til vi gik i seng. Der hang sådan en trækors over mit hoved, når jeg sov. Så blev du gravid eller hvad? Hvor gammel var du på det tidspunkt? Det er sgu lang tid siden. Men vi spiste havregryn med kold mælk, og ja, så var der en brødrester, hvor vi ristede brød. Og tændte cigaretter. Så om dagen, så var vi ude og bade i en strand. Så blev du gravid? Vi havde madpakker med derud. Dernede. Ja, så spiste vi vores madder i strandkanten, og så blev du gravid? røg lidt uden der var nogen, der så det. Og ja, så pludselig var Knudsen der. Jeg kan sgu ikke lige huske det hele, men han fik grineren på over et eller andet med en bøllehat eller sådan noget. Og så fik I et barn? På et tidspunkt kom der sådan en fly op på himlen. Der var sådan en lang vimpel bagpå, hvor der stod noget med 60-stjernet salami. Og så snakkede han om 60-stjernet salami og hele vejen hjem. Så blev du gravid? Om aftenen skulle ud og ride på de der heste, som stod og åd hele dagen. Og det kunne jeg godt finde ud af. Knudsen sagde, at jeg var den bedste til at ride, og ja, så skulle vi have kaffe. Og læse i den der tykke bog. Og pisseflot det fly. Jeg kender dine gerninger. Du er hverken varm eller kold. Men givet du var varm eller kold. Derfor, fordi du hverken er kold eller varm, har jeg i sinde at udspyle dig i munden. Fordi du siger, at jeg er rig. Jeg har vundet rigdom og trænger ikke til noget. Og netop ikke ved, at du er elendig, ynkværdig og fattig og nøgen. Derfor råder jeg dig til at købe guld, lutret i ild, så du kan blive rig, og hvide klæder ifører dig, så din nøgenhedsskam ikke skal blive åbenbar, og øjensalve til dine øjne, så du kan se. Du var lige så, du er fækker! Du lader mig være alene! Og hvor var du, da jeg sov denne gang? Sille? Du sov, da Simone drak afløbsrens. Du sov efter, vi lå Simone undfangen. Eller var det mens, vi lå Simone undfangen? Du står der og kigger på os, Tobias Bager. Du sover lige nu. Han siger, at jeg sover, når jeg sover. Og så sover han sgu også. Der er lige meget om det her. Klap i din halvabe. Du siger, stå på mig, Sille. Vi er sammen om det her, Sille. Jeg lader mig vågen, Sille. Og så sover du sgu også. Det er neuroser alle sammen. Neuroser. Sille? Sille? Du må simpelthen spare mig for dine små livskriser. Det startede på Ritz med silkeland og champagne. Nu skulle Faber spille fuldendt. Jeg havde sagt ja et sted dernede. Det er aften, du skulle vide, Sille. Se det for dig. Men jeg var ikke parat. Kan vi ikke tale sammen, Faber? Skal vi ikke tale sammen i stedet for? Nej, det er aften, du skulle vide, Sille. Se det for dig. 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 I dag er det tætteste, vi kommer på et andet. Når der er det næste eget spejlbillede. Og skal jeg sidde bag sofaen og synge næsten en kunstig mand. Kender I det? Sille! Men så kommer han sgu også! Prøv at se om Tonja, nu er han sgu nede at lege hund. Du er nede til os at tabe. Tonja, hvad er du bange for? Der er ikke noget, du er bange for. Jeg er røv, jeg er sgu da ikke bange. Hold nu din kæft til os at tabe. Du er bange. Hvad er du bange for? Hvorfor tager mig det deres lille søn, mens du lå og sov?
Hvad? Nej, sig til ham, det ikke passer. Har du taget røven på mig? Må du ikke godt fortælle ham det? Sig det til ham. Du fortalte mig det jo selv, at det gik så godt med at passe lillebror. Din lille lede sov, mand! Men det har jeg aldrig sagt. Du kan ikke godt fortælle ham det. Sig, jeg ikke har sagt det. Hvor er lillebror? Lillebror er væk. Vi kunne ikke få noget at passe ham. Lillebror sked ud af alle vinduerne. Og så kom sagsbehandleren for de sociale myndigheder. Tonja! Var det sådan der, det var? Det var sgu da ikke sådan, det var. Nej, men han lyver. Jo, det var sådan, det var. Ja, og det værste ved det hele er, jeg kan næsten ikke få mig selv til at sige det. Men jeg føler, det er min pligt nu, hvor Tonja kan fortælle det. Det værste ved det hele er Django. Hvad er der med Django? Django er syg. Meget syg. Hvad fanden snakker du om? Du er et følende menneske. Det er der ikke noget, der flår over. You can be tough all the time. Hvorfor siger du det der? Det ved jeg sgu da ikke. Måske er det bare noget, jeg siger. Måske er det fordi dommeren ikke er her. Du må ikke blive lige nu, Knudsen. Knudsen, det der sker nu, det er, at Tonja, hun prøver at fortrænge din smerte. Det der går ud på dig. Ligesom du ikke kan tale om lillebror, det er en hævn, Knudsen. Men det er vigtigt, at du det næste stykke tid koncentrerer dig om Django. Han er syg, og han ved jo ikke, at han skal dø. Så det er vigtigt, at han sidste dag bliver så glad som muligt. Men du kan sgu da ikke. Du kan sgu da ikke tage ham fra mig. Han er jo min lille Django, ikke? Lad være med det der, Knudsen. Du lovede mig, vi vil vinde. Du lovede. Knudsen skal dø. Django skal dø, Knudsen. Django har kræft. Du skulle da ikke tage ham fra mig. Jeg skal da ikke huske, at jeg ikke går tur med ham og giver mad til hundeposer med alt det der. Jeg vil bare gerne have, at han skal blive gammel sammen med mig. Jeg vil også være syg. Jeg vil også dø nu. Fuck dig, Knudsen. Fuck dig, mand. Så kæmp dig, Knudsen. Du skal frygte døden. Kom så, mor Cecilie. Lad os se, hvad du kan. Dommer! Verden har brug for dig. Knudsen har ikke brug for din hjælp. Du skal lade ham være. Kan du fatte det? Dommer! Hvordan synes du selv, det går, Sille? Sille, hvad fanden laver du? Det er klart rent mod det der. Knudsen! Den, som har ører, Hun går fra dig snart, hun er færdig med dig. Hun er fat! Hun er en vendekåb! Den, som har ører, kan høre, hvad ånden siger til menigheden. Så gå! Den, Skriv! som har ører, kan høre, Men du skal ikke komme tilbage på mad, der holder i huden. For jeg kender til den tid. Jeg vil jo godt have lægget et andet sted. Jeg hører, hvad ånden siger til menigheden. Den, som har ører, kan høre, hvad ånden... Hold kæft, Tonja! Hold din kæft! Sæt dig! Du må da have en anden vilje, Tonja. Vilje! Rejs dig! Sæt dig! Rejs dig! Sæt dig! Hvor er de dumme nu, Tonja? Det kan være, han ikke kan finde herhen. Han kommer! Det har du selv sagt. Du må ikke løbe min tro nu. Det kan du ikke byde mig. Det kan være, han har mødt Knudsen og Sille på vejen. Knudsen og Sille ligger og knipper et eller andet sted. Det kan være, han kigger på. Ja, det håber jeg. Og så håber jeg, at han finder en straf på deres forfærdeligheder. Vi kunne kigge på og vente. Tonja! Ja, og så kunne du rive den af imens. Og jeg Nej! kunne have sang på Sille. Nej! Jeg tror nu alligevel, jeg vil gå ud og kigge efter dommeren. Nej, bliv her. Her er varme, og her kan du se. Det er ikke sikkert, du kan se noget derude. Så må jeg jo føle mig frem. Nej, Tonja. Kom her. Du kan sætte dig i mit hjørne. Det må du gerne. Vi kan sidde sammen. Ikke? Vil du med? Nej, Tonja. Du skal komme og sætte dig her nu. Dommer! Dommer! Tonja, sæt dig! Ja! Der er nogen, der mener, at der vil komme en tid, hvor vi går rundt blandt vinder og tabere med hvide knor og venter på, at tiden går lidt langsommere. Vi vil elske hinanden med varsom glemsel og kun kigge ned, når en livløs krop stopper vores fødder. Og ingen vil vide, hvem der levede i denne krop. Eller hvem der lod den falde. Men alle vil vide, At det er tid til at gå i krig.